så får vi altså... Nikolaj kører i snoren. Altså... Ej, han holder også lige og snuser et øjeblik. Ja, lige præcis. Altså... Der er jo lidt trigger fingers over det lige nu, ikke? Bare så gerne først ned i krogen. Og første gang i aften, vi ser en, der kører i snoren. Vi har heller ikke haft nogen med snoren. Ja, altså en rigtig fin start ind på bane 1 af Jonas Seifert. Men Leon, han ligger ind til at komme ind bagved. Og det er altså og Michael kommer på udvendig side. De ligger godt nok tæt derude lige nu. Og det er altså tre Sangerup-kører fra ligaholdet, der er til start i det her heat. Mega hejs på ud af krogen, og nu kommer Michael kommer indvendig på Jonas. Hold da op, Leon Madsen. Han kæmper altså også med det. Leon Madsen, som fortalte her i optakten, at det er flere år siden, han har gjort det her i Slangerup. Ja, han har en masse løft på og går faktisk fra en anden plads helt ned til sidste plads. Det er ligeglad foran Seifert. Ja, det er en rigtig Slangerup-kamp, det derude. Jonas ligger for alvor pres på Michael. Og Kenneth Hansen kommer også forbi Leon Madsen. Ja, vi kan se, de begynder at rykke højere op nu, ikke? Og hvad hedder det? Og lave de her... Jonas kigger sig tilbage. Hvor har jeg Kenneth Hansen? Jonas satte sig lidt og er helt ude ved stakette her. Og det var måske sejren, der røg der på Seifert. Det er i hvert fald ligeglad forrest ind i sving 4. Og også ligeglad over stregen først. Det bliver foran Seifert. Så bliver der et enkelt point til reserven. Kenneth Hansen. Der var altså lidt ding-dong der, som vi kan kalde det. Det er de første par omgange her. Og så blev det altså også et dyrt lead for Leon Madsen, der må tage 0 point fra bane 3. Ja, det må man sige. Sådan højst overrasket faktisk. Også fordi Leon egentlig ligger faktisk på andenpladsen. Tidligt i hit, og kæmper sig noget med det derude og får lidt løft på, og det gør altså, at han sender sig selv ind med på sidste plads. Og Jesper, en bane, der begynder at en god race for de mange fremmødte her til DM-finalen. Ja. De er tæt dernede i kroner. Det er altså Mikkel, der trækker længste skru. Men prøv at se Bjerre, der kommer ind om. Og Jonas, han er også stadigvæk med i kampen her. Ind i tredje sving. Vi skal holde tungen lige i munden, Jesper. Ja, det skal vi altså, fordi... Mikkel har allerede slået sig et fornuftigt hul, men Jonas har nøgnet også den her chance, som at hvis han får den her ekstra stang, så er han altså med i kaffe. Det er Mikkelsen. Ja, altså Anders PT nede på sidste plads. Du går altså godt nok forbi Kenneth i første hjørne her. Det er Mikkelsen, det er Seifert, det er Thomsen, det er Bjerre. Kenneth maser på her. Kenneth Bjerre kan ikke bruge 0 point til særlig meget, hvis han vil have titlen i aften. Nej, fordi hvis jeg regner fuldstændig korrekt, hvis Mikkel vinder, og Kenneth han bliver sidst, så har vi altså en dansk mester i Mikkel Mikkelsen. Ind i sving 4. Mikkel Mikkelsen, heatsejr foran Jonas Seifert. Så bliver det Anders Thomsen, og så bliver det 0 point til Kenneth Bjerre. Jeg tror Sørme, han har sikret sig den her. Inden de skal køre en finale. Lad os lige prøve at holde øje med ham, fordi ved han det selv dernede? Det tror jeg ikke. Jeg kan se hele hans team, de står og kigger ned i et stykke papir over bagved. Jeg tror, de er i gang med at regne ud. Der bliver regnet. Og Nikolaj, hvad kan vi få gang i kuglerammen hos dig, som vi Ja, den går ikke så hurtigt. Nu Thomsen fik 1 point. Seifert fik. Ja, det går op for ham dernede nu, og jeg kan se, at holdet lykønsker Mikkel. Mikkel har altså nappet DM-titlen inden finalen her. Rigtig, rigtig flot, og må man sige, Mikkel Mikkelsen, han kommer altså ud her kommer på hans hjemmebane til hans første individuelle Danmarks mesterskabstitel. Den kan han sætte i skabet, og det kan han ved siden af de to EM-titler, han også har. Mikkel Mikkelsen, mine damer og herrer, dansk mester her på egen hjemmebane foran et hjemmepublikum, som tæller størstedelen af de her 3116 mennesker. Ja, det er vanvittigt stort for Mikkel Mikkelsen at hive sin første DM-titel på hjemmebane. Det er på banen, hvor han har gjort hele sin speedway-karriere. Mini 50 kubik op til 80 kubik. Og nu som 500 kubik superstjerne. Og vi ser her i billederne vores danske landstræner Niki Pedersen inden og kaster ham op i luften sammen med assisterende landstræner Henrik Møller, som vi har i billedet her.
Og så er det også blandt andet med den hvide kasket her, Slangerups assisterende holdleder Jens Trasborg og herren med solbrillerne Jesper. Ja, Ole Mikkelsen, som er Mikkels far, som har været med til at skubbe Mikkel frem. Og prøv også at se den krammer Jens Trasborg giver ham. Det er altså også to meget, meget gode kammerater. Ja, så er det jo også, altså Jens har også været i klubben i mange år. Og jeg kunne godt tænke mig, at han tog de der briller af, for tror du, der er en lille... Og det er altså den danske mester fra bane 2, der sætter den første ned i krogen. Og skarp på fuld af Mads. Vi har kørt tæt om de sidste pladser. Ja, de går tæt derovre. Det er Mads Hansen lige nu på andenpladsen. Og vi ser Kenneth er helt ude at vende. Der bliver kamp på, fordi man vil for alt i verden gerne på den her palle. Og lige nu der er det Kenneth Bjerre ude fra podiet. Han ligger an til et angreb på... Det er tæt mellem de tre bagerste. Men Hans Hansen som toer. Hans Hansen hedder det som treer. Den er fjerde. Sidst. Ja, men ikke Mads... Mikkelsen ligger der bare derude for. Og Mads har også skabt sig et hul ned til Patrick nu. Så kampen den ser ud til at ligge imellem Patrick og Kenneth Bjerre. Men jeg synes også, at han kører lidt fra Kenneth derude lige nu, Patrick. Hansen ligger til at gå på 11 point. Det samme gør Patrick Hansen. Og så tog han altså endnu en heatsejr. Årets danske mestre Mikkel Mikkelsen, mine damer og herrer, slutter af her med bravur. Sætter kun en enkelt stang til, ligesom Rasmus Jensen han faktisk gjorde det på samme måde sidste år. Lykkensen her fra, eller for Mads Hansens vedkommende, som får 2 point her i finalen. Vi har altså en anden plads til Mads Hansen, som ryger i finalen med 4 point, eller undskyld, 9 point. Det er altså ret vildt det her. Og så bliver det altså et podium, der hedder Mikkel Mikkelsen som årets danske mester. Det bliver en anden plads til Mads Hansen. Ja. Det bliver en tredje plads til Patrick Hansen, ja. Og så bliver det altså en fjerdeplads til Kenneth Jæger. Og det er Jesper, det er 2 overraskelser på podiet. Ja, det må man sige. Det er sgu rart, altså. Det er vildt, at det her det er podiet. Vi havde jo helt klart forventet noget andet, i og med at Leon og Anders jo ligesom også er til stede i det her felt. Men vi bliver altså bare kørt udenom af Patrick og Mads. Og Jesper, nu sidder vi ser her et par vinderbilleder af Mikkel Mikkelsen, og når vi sidder og kigger, eller når du måske i morgen eller i overmorgen lige får pustet ud og måske sidder og genser den her finale, vi har været vidne til, ja. Hvad vil du så, hvad er det første, du tror, der popper op i dit hoved? Jamen det, altså... Udover Mikkelsen, så får vi takken på hjemmebane. Jamen det første, jeg kommer til at tænke på, når jeg sådan lige sidder og kigger tilbage på i aften, det er helt klart, at altså, det er jo vitterligt alle, der tager point for alle. Og det gør bare, at der ikke er nogen klare favoritter før Mikkel. Selvfølgelig sikrer den sig i hans sidste heat, ikke? Men vi har jo 4 kører, som slutter på 9 point, ikke? Jo. Og altså, mange spil til finalen. Ja, der er en mand i aften, og han hedder Mikkel Mikkelsen. Han kører sig igennem og kun sætter én stang på de her 6 heat. Det viser, hvor stærk han er lige pt. Og resten... meget jævnbyrdig, som det ser ud nu. Overraskelse også i Mads Hansen, der tager andenpladsen på trods af, at han... Så er det dansk mester på Sjællandsklub, Kurt Høgh.
Og med en vindende Mikkel Mikkelsen, der bliver oversprøjtet i konfetti ved siden af ham, Mads Hansen på andenpladsen, og så Patrick Hansen, jamen så bliver Mikkel Mikkelsen den første sjællandske danske mester, den første Danmarksmester fra Sjælland siden Erik Kastebo gjorde det tilbage i 1965. Erik han er desværre død tilbage i 2019, kan vi afsløre. Jeg vil sige, der var en grund til, at jeg kunne huske det. Det var før, du blev født, Jesper. Ja, det var det. Men altså, sjællandsk dansk mester i Mikkel Mikkelsen, der tog den i suveræn stil. Det gjorde han foran Mads Hansen og Patrick Hansen. Og med det, Jesper, så kan vi også sige tak for en god Speedway-aften, en spændende Speedway-aften, en fantastisk DM her fra Slangerup. Ja, fuldstændig vanvittigt. Det var sgu ret fedt. Ja. Og prøv at se, altså, Mikkel, han er sgu lidt hurtigere med den champagneflaske, end de to andre. De ikke, jeg tror faktisk, det er måske første gang, Patrick han kommer på sådan en podie i nyere tid. Ja, men Patrick har jo gjort sig godt i forskellige kvalifikationer, og gjorde sig også rigtig godt i ungdomsrækkerne. Men helt klart, første podieplads til ham i seniordagen. Og jeg var faktisk lige spændt på at se, om Mikkelsen han faktisk tog en tår af den champagne. Han er jo en kører, der går meget op i, hvad han spiser og drikker, men der var der altså lige plads til en lille sejrskål. Og med det, så runder vi altså af her fra Slangerup, hvor der blev kåret en ny dansk mester, og for første gang i hans karriere. Stort tillykke til Mikkel Mikkelsen, siger vi her fra kommentatorboksen, hvor det i aften var Nikolaj Bang og Jesper Søgaard, der så Mikkel vinde. Mikkels for helvede, Svende!